Københavns klassiske bodegaer kæmper for at overleve, mens moderne mødesteder dukker op. De gamle vandhuller har historisk set fungeret som eksterne dagligstuer, der nu bliver udfordret af den yngre generations udgave af et værtshus. Hej Lise. Værsgo. De københavnske værtshuse fylder meget i bybilledet, men flere og flere af dem drejer nu nøglen om, og det vækker stærke følelser hos Tine Larsen. Ja, det er lidt mærkeligt, jeg kan blive så rørt af det, men så vil det jo ikke være København mere. Samme opfattelse har forfatter Claus Pogel, der har brugt over 80.000 timer af sit liv på de københavnske værtshuse. For ham er værtshusmiljøet helt unikt. Peter åbner her kl. 8 hver morgen, og der sidder de første tørstige fyre på grund af stemning. Mange af de lukkede københavnske bodegaer genåbner med et nyt og moderne udtryk. Den 8. juni åbnede Tobias Christiansen sammen med sine kammerater det grønne værtshus Tove på Vesterbro i København. En røgfri bodega, hvor åbningsmenuen står på vermouth tonic og den klassiske hof. I virkeligheden er der jo meget af det, som bare handler om, at vi gerne vil have et sted, som passer ind til den Vesterbroer, der er her i dag, altså den nye generation af Vesterbroer. Men både Tine Larsen og Claus Pogel så tvivl om, hvorvidt Toves er den værtshusoplevelse, som man kender. De frygter, at man udelukker det fællesskab, som er omdrejningspunktet for de traditionelle værtshus. De siger, at det er et værtshus. Det vil jeg jo så ikke sige, det er. De må kalde sig, hvad de vil, og de må invitere dem indenfor, som de har lyst til at se. Ifølge historiker Allan Mylius Thomsen har de brune værtshus stadig en vigtig social funktion for København den dag i dag. De københavnske værtshuse har jo den sociale, historiske betydning, at de har været eksterne dagligstuer. Det der sociale ansvar, som findes i de klassiske værtshuse, det gør jo så også, at folk ofte er så loyale over for dem. Dette er også tilfældet på Tine Larsens beværtning. Det er et fællesskab på den måde, at det er en dagligstue herinde. Et sted, hvor man kan være den, man er. Det har jo bare en historie, det har noget sjæl. Ifølge Tobias Christiansen er den kultur dog ikke værd at holde fast i. Den kultur, man holder fast i, er jo en kultur, der er ved at dø af sig selv. Det er jo ikke noget, vi gør. Hvis vi er med til at stikke kniven i nogle af de gamle gæster hernede, så er det jo også lidt et udslag af, at tiderne de er skiftet, og der er rigtig mange, som bare ikke bryder sig om den der stemning længere. Tilbage hos Tine Larsen er håbet for fremtiden meget klart. Jeg har også tænkt meget over, når en dag jeg skal sælge det her. Vedkommende måtte virkelig ikke lave det om. Med kun 220 traditionelle værtshus tilbage og flere grønne bodegaer står Københavns byliv over for en markant forandring.